Så har vi lige trænet Sangrilla Ammerflare. Og så Joris, han er gået 0 i youngster 1.35 og er blevet placeret som nummer 3. Så det er jo fantastisk, og vi er inde i rotoren. Og lige nu er vi lige ude og græsse lidt med Sangrilla Ammerflare og prøver lige at se solen skinner. Og her har vi så Sillebien. Sillebien har lige vasket Amma. Hun har været på arbejde. Amma var dygtig. Hun har gået springdressur. Og nu hygger hun lige ude i græsland. Og det her det er sådan et rafting-rappellingssted også samtidig. Så der sker en masse omkring. Men de har åbenbart ikke en bak, der er vild nok til Georgia. Så jeg har spurgt dem. Men bjerget er vist ikke for stort til mig. Så også Sangrilla. Og her har vi vores teltstal. Og her bor vi. Man kan lige se vores lille bil der. Der er lille bil. Ved siden af alle store biler. Men her bor vi godt, ikke også lille bil? Lille bil ved siden af store bil. Lå. Og telte. Og græs. Lækkert. Nu skal Silla og jeg snart hygge i solen og se springning, hvor vi trænede hestene. Mudt ud og fodret, givet hø. Pusset. Ja. Så nu er det vores tid. Over and out. Bye bye.